Hej derude, og velkommen til et nyt afsnit af Vild med Høns. Og det er lige en opdatering på, hvordan det går med kompostforsøget og hønsene. Og det ser sådan her ud. Og hønsene, de er rimelig interesserede i det. Jeg har for at få sat gang i komposten, pakket jeg den om og kom faktisk en masse savsmulder i, og det har faktisk været med til at sætte omsætningen i gang. Den er rigtig lun indeni, og det man så også kan se, det er nemlig de her spirer. Jeg gjorde det, at da jeg pakkede den om, der tilførte jeg en masse korn. Simpelthen for, at der skulle være noget, der spirer i komposten. Og det er hønsene egentlig rigtig begejstrede for. De her friske spirer og korn, det er simpelthen så godt til dem. Og det gode er jo, at selvom det er koldt nu, jamen så er der jo god varme og god fugt i komposten. Så det korn her, det spirer lystigt. Og når de har fået lov til at rode den her igennem et stykke tid, jamen så pakker jeg kompostbeholderen en gang til det her net. Og sørger for at blande noget korn i de forskellige lag. Så det fungerer egentlig ret godt, og hønsene de er begejstrede for det. Og der er noget god mad til dem, og det sætter jo i gang i komposteringen her. Så det fungerer egentlig rigtig godt. Hønsene de er jo godt aktiveret med det også. Det er sådan, at vores græsplæne her, hvor de går, det er tydeligt at se forskel. Nu har jeg faktisk igen åbnet lidt op for hegnet, fordi nu er drengene ikke hjemme igen. Og det er tydeligt at se, at det tager lidt hårdt på græsplænen, at sådan en blok høns tager rundt det samme sted. Selvfølgelig gør det det. De ruder helt vildt, og ret jævnligt, så kan jeg samle en ordentlig dynge mos. Og jeg er spændt på her til foråret, om der er græs tilbage, der kan begynde at spire op. Da jeg kun havde to høns, der er det et lille område, de havde her, der kunne hønsene ikke følge med. Så der var jeg nødt til at slå græsset inden, men nu er der 5 store høns og 4 små kyllinger. Så det tager lidt hårdt på blænden, men nu gør jeg det med, at jeg åbner lidt op. Lidt ekstra plads, når det er sådan, drengene ikke er hjemme, og så rydder jeg selvfølgelig op og spuler græsplænen og samler lort ind, når det er sådan, at de kommer hjem igen. Men med kompostforsøget, der fungerer det rigtig godt. Det synes jeg er en god måde at give hønsene noget at lave, samtidig med, at de får noget godt foder i det her kornspire og hvad der nu ellers måtte være i komposten. Det må næsten være det gode hønseliv, det her. Og så plejer jeg at vende kameraet om, og jeg ønsker en fantastisk dag derude, fred og kærlighed. Jeg tror, jeg lader være med at vende kameraet om. Men stadigvæk må I bare have en fantastisk dag derude og masser af fred og kærlighed her fra hønsene og mig.